Nå, Lea, du har jo før lavet kunstnerprojekter i Pusher Street, eller her på ved Gazastriben, som det kaldes. Ja. Hvad er det nu, du har gang i? Jamen, jeg var lige nede ved en genbrugsstation og se, om der var noget interessant. Og så så jeg den her skideskive. Så tænkte jeg, det ville være perfekt at have sådan en her i gaden. Jamen, er det ikke lidt farligt? Altså, der er før blevet skudt med pistoler, nu bliver der skudt med dartpile. Jeg tænker, at pilene skal være indlukket et sted, så man skal bede om dem. Men alle valg, man træffer, der er jo, hvis man giver meget plads til bevægelse og muligheder, ligesom Christiania var bygget op på, så er der også behov for større ansvarsfølelse. Hvis man skrumper ned til, at man næsten ikke kan noget uden at røre noget, så mister man også mange muligheder. Så jeg har det sådan, at nogle gange skal man åbne op for nogle muligheder og håbe på, at folk respekterer, at det er for at gøre det sjovt at være her i gaden, og hvor ellers man laver noget. Hvornår åbner Christianias dartbane? Så snart nogen kommer med nogle dartpile, så du kan komme med egen dartpile, og selvfølgelig skal man kun bruge den her. Og pas på, hvis der kommer nogen løbende. Men det er sådan lidt afskåret, det er lige inden en lille afkrog her. Så der skulle ikke være nogen, der lige baner vej. Held og lykke med projektet. Tak. Må jeg håbe, at den første rammer plet. Det kunne være rart. Er det en narkohest? Nej, der er vi ikke trænet til det nu. Er det færdselsforseelser, I kigger efter? Altså, det kan vi i hvert fald godt tage. Og så er det jo også at snakke med en som dig, der har lyst til at tale med os. Ja, det her. Især, at politiet faktisk godt kan være flinke en gang imellem. Det er til lokal tv? Ja, det er da bare i orden. Hvad hedder hesten? Det er Diego. Og Diego, han er 7 år. Åh, du er en stor. Så vi er lidt i teenage-fasen stadig. Nå. Hvor det hele er lidt spændende. Og herinde er der jo mange ting at kigge på. Det kan man godt mærke på ham. Han suger det hele til sig. Jamen, god arbejdsløs. Ja, tak og god dag. I lige måde. Skal vi prøve at se, hvad der er den vej? Ja, jeg filmer hunden. Han skulle have ham